træer. Mange dyr. Ja, han er nem at rejse til alle store moder. Han ligger højt. Højt ligger, har jeg sagt. Ikke strides nu. Han er alt for stor en mand. Vel talt. Nu vil vi finde et bedste sted. Stor høj, mange træer. Se det hele. Men to. En i riset og en ved stort vand. Ved riset? Der ser alt stort vand og lille vand. Ja, lille vand. Med horn mod bæk. Høvding altid det. Mange fisk. Høvding kan se det. God ting. Nu er I tænkt. Hy! Vi til riset. Det er min viv. Hun er lidt knæven over, at jeg drikker for meget mjød.
håbløs viking som Thorlak, som uden er rejst for sin liv. Det vil Odin gøre tro. Men vi fik et godt navn til vores sommerboplads. Og vi tager op igen til sommer. Ved Odin, der er mange lækre sind. Ja, jeg tror også, vi vil drage nordpå til sommer. Her ved bækken, der er snart ikke flere spændmøller og til. Spisegrejet væk, Thomas.
I dag? Ja. Jeg skal huske. Frederikus, du typer har sejlet i dag, ja? Kom. Ja, men... Sådan. I dag skal vi skrive klosterbog. Og jeg ville egentlig godt have haft den i 3 eksemplarer. Men du, Thomas, dit blinde øk, man kan jo ikke læse, hvad du skriver. Så du kan gå ud i Hafen og holde øje med Hafefolkene. Herund. Så vi må nøjes med 2 eksemplarer i dag, ja? Henrikus, er du klar til at skrive? Ja, men... Frederikus, er du klar til at skrive? Ja, men... Så skriver I. Sodamølle und Willingerød. Sodamølle og Willingerød. Den skriver I som sidste år, ja? I finder klosterbogen fra 1496 frem og skriver af efter denne, ja? Skal ikke skrive det hele. Altså, ja, det næste vi har, det er Haferholm og Horneby, ja? Haferholm og Horneby. Også det samme som sidste år. Som sidste år. Ikke skrive det hele. Ja, og husk dog, at smeden, han skal hafe 2 gange. Han hafede det kun 1 gang sidste år, han snød for 1 gang, den smed. Ja, skriv smeden hafe 2 gange. Smeden hafe 2 gange. Sådan, ja. Så kommer vi til en lille ny, det lille leje oppe nordpå, som hedder Hornbach. Nej. Hornbæk. Og Hornbæk, ja. De fisker nu så godt, så de kan godt sørge for vores underhold også, ja. Så I skriver. Olof Bajensen. Gifur, 1 tønde fisk. Olof Bajsen, Gifur, 1 tønde fisk. I Langgilde, ja? I Langgilde. Alle til andre garde, Gifur, 1 halv tønde fisk. 1 tønde fisk. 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 Ja. Så har vi Børsholm og de andre. Ja, den skriver I som sidste år, ja? Som sidste år. Skal ikke skrive så. Ja, så ja, kan du kalde på bruder Thomas? Han må ride til Hornbæk med dette brev. Kom for Thomas, ja. Thomas, kom. Ja, bruder Thomas, du må tage til Hornbæk med dette brev og aflevere det til Olof Bajensen, som er den, som fisker mest i Hornbæk. Og som er den, der kan læse. Kom, vi skal lige forsejles. Kom, sådan, ja. Jeg tror. Så. Tror den god, ja. Og husk, bruder Thomas, når du tager til Hornbæk, så tager du den esel, der kender vejen. Ellers så finder du jo aldrig til Hornbæk. Eller hjem igen for den sags skyld, ja. Ja, herud med dig og din esel, ja. Og vi andre fortsætter med dig, stolt. Kom, mine brødre, I fiser mig. Kom. Ja. Kom. Hom. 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 Træsprit. Og ikke.
det er virkelig pas. Skal vi af med fisk til klosteret? Det er virkelig pas. Hvorfor kalder de dig Olaf? Ja, de ved vel ikke bedre. Olaf? Ja, det betyder, at vi skal betale til klosteret. Det må da jo komme. Kan vi ikke nægte? Det kan vi godt, men det er vel ikke hjælp. De har magten på deres side. De sørger også for præsten i Tikøb, som sørger for vores frelse. Og sådan noget kan vi jo ikke rigtig sætte med værdi på. Næh, vi kan ikke gå imod dem, som frelser fra skærsilden. Og en kirke, der også sørger for at tage os. Og en dag flere gange ind i Tikøb. Ja, måske sørger de også en dag for en kirke til os her i Hornbæk. Ej, nu har du stoppet med de der fantasier nu. Ja, men det ville jo være rart. Ja, vi må nok betale vores andele. For hvis vi er brandvillige, så får vi aldrig andet besvær. Nej. Og vi må nok gå forrest, når vi vil have noget. Gør vi altid. Men så skal de også vide, at det er slut med deres indblanding i vores sager. For vi kan godt selv her i Hornbæk. Ja, kan vi det selv? Ja, det kan jeg. Tænk så at skrive et brev til selveste han.
hans majestæt, kong Frederik den anden. Det kan kong. Ja, og det kan vi jo også bare gøre. Ja, det kan da bare skrive et brev, hvor vi forklarer om sagen. Og beder dem så penge mod, at vi lover at klare resten selv. Selvfølgelig kan vi det. Selvfølgelig, ja. Jamen så lad os da se at komme hjem og er i gang. Thank you.
så hævede landet sig, og med det fandt sande vand. Det flottede og det med masten, helt til sande kom den næste. Bundens korn, ja, det fløj væk, så han lavede en hæk. Men den var grøn og tang, levetiden var ej lang. Og så kom den grøn og tang, levetiden var ej lang. Også kvæget på den slag, trådte altid grundigt ned. Sandet høg igen med blæsten, dækkede hele Hornbæk næsten. Savnet mig? Ja.
nogen var der? Ja, og der sad en gammel mand. Det var ham, der havde skrevet det hele, sagde de. Ja, det foregik sådan, at... Ja, til musik. De sang. Nej, de er nu tårlige i København. Der var også en sang om kongen. Midt i det hele. Ja, men han er der tosset. Så Bente. Ja, og det lød noget i den retning. Thank you.
20 år siden. Og at inden de 78 år, det var i 1778. Så nu skal der sådan en rigtig låsselskab til? Ja, men det der gildejernes skyld. Hvad er rigtigt? Det var Hans Svend Hansen. Han sejlede den hos Helgjærsfar på mor. Kronborg hedder den. Det var op ved Helgjær afsted sidste år i 97. Det var en ordentlig skud. Ja, og det var fyldt med verdens kostbarheder, som peber, silk og ædle træsorter. Ja, alle herskens herligheder fra Orienten. Og nu skal der så det der loseri til. Ja, hvad var der bort til vejen kælder? Ja, vores fisker kan da sted, hvor han gik på grund på Svend Hansens grund. Svend Hansen. Det har de lige godt af, de kineser. Så nu skal alle loser i skole og forhøres om vind og vejr og strøm og alt sådan noget. Ja, og I at holde kage. Hvad? I at holde kage? Ja, de skal love, de må ikke sige noget om vejr og vind og sådan noget. Nå, men det er da meget godt. Men vil rundbækkerne og gildelejerne være med til det? Nej, det er førstningen. Det var der ingen, der ville. Men de gjorde det altså alligevel? Ja, og tro med at indkalde dem til floden. Men lod de sig virkelig tro til det? Alt først. Men gildelejerne, de skrællinger, de meldte sig 21 mand. 21 mand? Ja, og vores gutter, de skulle først have indkaldelsen i hånden, før de meldte sig. Arme over Lukas Løvenøren. Ja, han fik ordnet det sådan, så de slap for at sejle fra et tre styreskib. Ja. Ja, og nu er 12 mand altså været til prøve. Så nu har vi det rundvæske, både og lovselskab. Men alligevel kan fiskerne gå ud og være los, så længe ingen af de edsvogne er til stede. Så vi kan stadig kan vi. Ja, det kan vi da. Nå, men jeg vil gå ind til krogmanden med grønt, ja. Guds fred og farvel. Ja, Guds fred og farvel. Vi stævner ud i en kloster, vind og sol. Og
butikker. Når fodbold, tennis og i byens skikker. Vi søger ikke priser, men sponsorer.
det sluttede ikke før i 1888. Så det tog jo lang tid. Der var jo mange eksperter og kloge mennesker, der skulle høres. For alle havde jo en mening om, hvordan vandet løb, og hvordan sandet løb, og hvordan strømmen var. Så der var jo utrolig mange, nu skal I se her. Ja, det er, så må jeg se. Nogen, det ville jo have, at der skulle være en havn sådan 300 farven ud i vandet, og så skulle der være en bro ud til, så kunne vandet jo gå ligesom det ville. Så var der nogen, de ville have en havn bare sådan et lille stykke ud, og så en dæmning med et lille hul i, ikke? Og så var der alle andre, de ville have, hvad fanden skal det, sådan, ja. De ville have en havn helt ind til land, ikke? Og sådan var der jo mange meninger om det, og kloge ord, der kom med dit og dat. Men det endte der med, at man blev enige om at lave en slags stenmole med en bro ud til, som gav læ for vinden, så fiskerne kunne få tøj der. Og arbejdet gik jo også i gang. Men så kunne vi jo fiskere jo se, at den gik ind. Fordi vi var overhovedet ikke beskyttet af vinden fra ost. Det blæser aldrig fra ost, sagde de kloge. Men vi vidste jo bedre. Og da vi selv var med til at lave arbejdet, så dalede tempoet jo stille og roligt. Og til sidst så gik det næsten i stå. Og så fik vi vores vilje. Havnen blev lavet nogenlunde, som vi gerne ville have den. Men som sagt, først i 1888, så stod den der, som den nogenlunde skulle være i hvert fald. Men vi fik stor støtte, både fra myndigheder og andre personer og andre kommuner, hvad sådan noget hedder, ikke? Men vi lagde også selv en stor del af arbejdet i det. Bønderne kørte tømmer til havnen, som skoven gav. Fiskerne sejlede sten ind ude fra sundet, som de hjalp med til at lægge op. Og vi samlede også penge ind, også fiskere og bønder i Hornbæk. Vi holdt lotterier, vi lavede fester. Det var der havnefesterne startede. Og i det hele taget, så gjorde vi en stor indsats alle sammen. Så vi var glade, da havnen var færdig, og vi håber bare, at den vil holde i 100 år, og måske flere. Og vi håber, at vores efterkommere vil passe ordentligt på den. Og der skulle vi måske lige hilse til Jørgen Hågen og sige, tag dig nu sammen og pas ordentligt på den. Søger i Skagen lyset og løbet.
af jubilæet Hornbæk gæster. Jesper Breiting er formidabel på et klaver. Og det bedste er, han kan slet ikke lade være. Så har vi Morten Sebel. Han sidder helt stille med sin bas. Men I kan tro, han virkelig kan give den gas. Janit Sjøren hedder Søren Møller. Han kan det der med sine instrumenter, imens vi andre over scenen flintrer. Jarl Kondrup er der også med. Han spiller guitar med rytme i, og det er noget, vi alle sammen godt kan lide. Rigtig god fornøjelse skal I have. Jeg håber, I meget mere revy kan tage. Og så, du får den på undervejs kjole. Åh, herre bevare.
mellem Helsingør og Hummelbæk. De måtte jo som sagt transporteres af landevejen med den hestetrukne dagvogn. Endelig i 1903, efter 11 års planlægning og togtrækkeri, kunne man blive enige om en jernbane mellem Helsingør og Hummelbæk. I 1904 gik anlægsarbejde i gang, og som arbejdskraft brugte man gæstearbejder, nemlig svensker, som med hele deres familie blev installeret i teltlejre på Vesterstejlplads. Den 22. maj 1906 kunne man indvie den 12,7 km lange jernbanestrækning mellem Helsingør og Hornbæk, og den 11. juli 1916 strækningen mellem Hornbæk og Gilleleje. Ja, værsgo at stige ombord, mine damer og herrer. Der bliver planmæssig afgang fra Hornbæk 14.51 med forventet ankomst Helsingør 15.21. Ønsker de billet til 2. klasse 95 øre, billet til 3. klasse 65 øre, billet til Sounde 15 øre. Så er der afgang. Altså, vi bor på Sjælsjø i det store.
det hører jeg. Så hun noterer sig. Danser hver aften på Truville. På badehotellet kommer hun heldigvis, ikke? På badehotellet? Ja, det er jo blevet så dejligt mundans. Der kommer alle de kendte. Vi kommer der også tit. Herman bryder sig ikke om stilen. Formkis kalder han den. Han vil hellere sidde hjemme og spille lomper med hårflæge fingre. Det var synd. Det er ellers så fantastisk. Nå, men gud, hvad om klokken er. Hårflæge fingre skal komme til middag. Og vi skal til lommerrevy på badehotellet. Come on.
du tror, det er løgn, det er Hugo Fogdal, du. Er det? Købmænd og kammer, slagter og bager, kurve og bunker, der kom mange sager. Dagrum på spor, yen den gror, vi på en strålende renset tror. Her havde vi Ledgaard, nu er han borte. Stor købmand fik vi, og var det ej skorter. Der kom bøger til vor by, isen kral med herlig bry. Her lå Irma Pine gang. Tilflytter. Åh, jeg er da boet af 13 år. Det er meget muligt, men før i tiden, så var det faktisk Prægens tøj, der lå der. Nej, Prægens tøj, det er over på den anden side. Er det ikke Niels Tøjmand, du mener? Nej, det er det ikke, for Prægens tøj lå der engang. Ja. Kømmer og krammer, slagter og bager, kurve og krukker, der kom mange sager, dagrum på spor. Det er gang til, at de skide katteragter har givet os det navn. Katteragter? Ja, hvad mener du katteragter?
fodboldklubben. Ja, du. Bare vent til du kommer hjem i aften, så kan du komme med i folkedanser. For... Nej, nej. Hey, hold op. Jeg skal til borgermøde i aften. Borgermøde? Ja. Der bliver du ikke lukket ind. Det gør jeg. Ja, det er rigtigt, Per, hvad man
afdeling, så når det var aldrig sket i Tikøb. Nu skal du